leftovers of the Danish realm from Denmark, Faroe Islands and Greenland. Please welcome resterne af rigsfællesskabet.
havde et eller andet. Der var et eller andet, der sådan... Det var bare meget svært at sådan, se, eller... Så til sidst så blev jeg sgu nødt til bare at opgive hele samtalen, og bare til stille og lade den anden føre ordet. Det er sådan en meget mærkelig følelse. Bare det. Så var det jo også... Vi stod derude i regnen, fordi det var forfærdeligt vejr. Det stormede lidt der. Det skulle ellers have været det første sne, der faldt. Lige så snart det faldt ned, så blev det sådan noget sharpet. Det var totalt slået. Og jeg er jo ikke den største tilhænger af slush ice, men det endte jo så med, at det altså hele blev til sådan noget slush ice. Det og altså hele til sådan noget slags. Ja.
til helt. Ved at det altså hele til helt. Jeg Nuannaangon mekkaamasi messiu. Automatisk mekkaa. det endte jo så ved, at det Kamera. Communication. Den største tilhænger af slush ice med سأقول منه وتبعت تلا سمنه تتجمد
plus 299 58 65 53. Press plus 2 9 9 5 8 6 5 5 3 plus Hallo? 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 Kinana? Hah? Kinana?